så er man ved at gøre klar til Food Festival på Tangkrogen fra den 2. til den 4. september. Det er Danmarks største madfestival med mere end 250 dedikerede fødevarevirksomheder, producenter og madhåndværkere. Der er simpelthen noget for enhver smag. Når der er Food Festival her i weekenden fra den 2. til 4. vender tilbage igen på Tangkrogen, så er det for første gang nogensinde med en hel masse nyt. Vi har jo ventet længe på at kunne byde gæster velkommen. Så for første gang nogensinde, så er det faktisk med hele 6 nye showkøkkener og madscener og værksteder. Hvad gemmer der sig inde bag sådan 6 køkkener? Ja, det lyder festligt, og det er det også. Vi synes, at det er super fedt, at vi har budt så mange af de her showkøkkener ind i oplevelsen i år. Det er sådan, at når man som gæst kommer gående rundt dernede, så lige pludselig, så kan man høre, at der er gang i den inde i et af teltene. Og det er sådan et af de her showkøkkener. Og når man så begynder at komme tættere på, og det dufter, så er det typisk sådan, når man stikker hovedet indenfor, at der står en af de her kendte kokke, som vi ellers kun kender fra tv. Det er altså typisk mange af dem her, som vi ellers ikke får lejlighed til hverken at tale med, fordi det plejer at være i fjernsynet. Og så plejer vi jo heller ikke at få lov til at smage på tingene, når vi sidder derhjemme i sofaen. Men det kan man altså på Food Festival. Det er noget med, at Food Festival altid afslutter søndagen med en særlig begivenhed. Man skal slutte af med et brag, det er vigtigt. Så derfor så lægger vi vores helt store og meget festlige event Hotdog DM om søndagen. Og Hotdog DM, det er en af de gode konkurrencer for kokke, fordi at alle gæsterne får lov til at smage. Det siger jo sig selv, at det handler om hotdogs. Men man vil virkelig blive overrasket. De kokke, som deltager, de fortolker simpelthen den hotdog på de mest vidunderlige måder. Så samtidig med, at vi skal have gang i gaden, så betyder det simpelthen, at der kommer kæmpe tamburorkester ind midt i det hele. Og der er dansere, der er cheerleaders, der flyver rundt i luften. Og så har alle kokkene gjort rigtig meget ud af at klæde sig ud i det tema, som deres hotdog ligesom repræsenterer. Og hvis jeg nu ikke går ind i et showtelt og ikke kommer til DM i hotdog, hvad er Food Festival så ellers? Ja, det er jo mange andre ting. Og jeg vil sige det sådan, at jeg vil anbefale egentlig at gå til Food Festival på den samme måde som en musikfestival. Man kan ligesom udse sig et par ting hjemmefra, som man måske godt kunne tænke sig. Og ellers så vil jeg anbefale, at man simpelthen bare kommer derned. Vi er åbne i alle dagtimerne, det har vi også i år. Men som I godt kan høre, så synes vi, der skulle lidt mere fest og gang i gaden i år. Så vi har simpelthen valgt at sige, at det område med nordiske dråber, der er alt af de gode mikrobryggerier og gin, og det område, hvor man kan købe sig måltider mad, det er simpelthen længere åbent. Så fredag og lørdag aften, der kan man blive på festivalen helt ind til kl. 20.30. Og der vil være masser af hyggelig live musik i baggrunden. Og så for at skyde det godt i gang, det initiativ i år, så har vi simpelthen valgt, at vi skal have en cocktailkonkurrence. Og den skal selvfølgelig ligge lørdag aften.